Hej. Hej, hej. Hvad Tom? Kuk, kuk. Hvor er du henne? Bæh. Bæh. Hvad? Var der bare smukt herovre? Det er dejligt. Det er virkelig skønt. Vil du være med i et interview? Nej, det vil jeg ikke. Er du ikke med på tv? Nej, Så kan jeg sende det til dig. nej. Nå ja, det kan du gøre. Ja? Jeg kan ikke lide at være med på et interview. Okay. Nej, så stop det. Jeg får ikke nogen fadøl i hovedet, så hvad? Nej, det gør du ikke. Ja, det er godt. Det gør du ikke. Det gør jeg dog ikke. Dog ikke. Det er kun de rigtige journalister, der får det. Vi skal sgu da ikke hive mig ud i Løje, mand. Det gider jeg ikke. Der er så dejligt herovre om efteråret. Også om foråret. Jeg har altid varmet faktisk året rundt, ikke? Det var også sådan, mit barndomseventyr, det var altså også skyldekampen. Leger du meget herovre? Det ved jeg ikke, men jeg tror nok, vi har gået tur herovre sådan noget. Min mor, hun var meget på Rigshospitalet med mig, fordi hun siger, at jeg var altid syg. Hvad var hun sagde? Det var det gamle Rigshospital. Ja. Det er det derhenne i Lea Mariesvej. Ja, der er Lars også født. Der er også mange af de bygninger, der er blevet revet ned, ikke? Jo, det er der, men altså, der er jo stadigvæk nogle af dem tilbage. Hold da, du regner over mig. Hej, skat. Hej. Hvad? Ui. Nu er der skønt derovre. Bassum, bare gemmer sig. Bare gemmer sig. Bare gemmer sig. Hvor er far henne? Kuk. Ja. Der står inde. Inde som lille nørd. Oh, he's having a time. Hvad siger du?